jeg har sådan set ikke talt om, at pigerne frister. Og jeg har også set nogle af de der udtalelser om, at det er deres beklædning og sådan noget. Nej, overhovedet ikke. Det er det, at man som mand eller kvinde, det kunne lige så godt være kvinde i værtsfamilien, der er chikaneret en kvindelig au pair eller en mandlig au pair. Der er også mandlig au pair. Ja. Det vil man aldrig gøre i andre situationer. Man vil ikke gøre det over for ens bekendtes døtre. Man vil ikke gøre det over for nogen på arbejdspladsen. Men man gør det, fordi man her er i en situation, hvor sandsynligheden for, at au pairen tør gøre noget ved det, er meget, meget lille, fordi man sidder på magten. Ja, men hvis du følger mig i den tanke. Det kan jeg sagtens. Jeg mener på den måde. Ja. For mig er det meget indlysende sprogligt, at det sætning siger, at ikke at au pairerne kan tillægges nogen som helst skyld, eller deres påklædning, eller hvad pokker det nu kunne være. Men det er den pågældende mand eller kvinde, der udøver sexchikanen, som gør det i lige præcis den her situation, fordi man har magten over, om man stadigvæk kan være i Danmark eller ej. Ja, men må jeg lige spørge, de konkrete eksempler, du lige gav, er det nogle af dem, I har, altså, eller er de konkrete, eller er det bare noget, du sådan... Ja, de tre eksempler er konkrete. Altså gå nøgen gennem huset, prøve at komme til at se ind i badet, og en søn, og du får selvfølgelig ikke nogen navne og sådan noget, det forventer du heller ikke. Og synes, at det er nøje, en søn i 20'erne har onaneret i undertøjet. Det er jo bare, fordi man prøver sig selv af og ved at finde sin egen identitet og sådan noget. Ikke? Det er jo ting, som ville være utænkelige, at man ville, i hvert fald for folk, der er sådan nogenlunde op i hovedet, at de ville foretage sig i nogen andre sammenhæng end lige præcis den sammenhæng.